Dannebrog blev luftet, ovenikøbet med politibeskyttelse. Da kronprinsparet i eftermiddag besøgte Dannevirke Museet og Dannevirke Volden lidt uden for Slesvig by. Besøget ved Valdemarsmuren var et led i kronprinsparets officielle besøg i Schleswig Holstein. Her ses parret sammen med delstatens ministerpræsident Peter Harry Carstensen. Besøget var omgivet af store sikkerhedsforanstaltninger og masser af politi, men alligevel var stemningen afslappet under besøget. Efter besøget på Dannevirke gik turen til Gotthorp Slot. Entschuldigung, Sie darf ich Sie ganz kurz mal stören? Ja. Haben Sie einen guten Blick? Ja, habe ich. Ja. Doch. Was wollen Sie denn am liebsten jetzt gleich sehen? Marie und Frederik. Und wen lieber von beiden? Das ist mir eigentlich egal. Hauptsache, dass ich beide sehen kann. Ich stehe schon seit 20 nach 2 hier. So lange schon? Ja. Her besøgte kronprinsparet Globushuset i den barokke slotshave og videre til selve slottet, hvor parret hilste på medlemmer af det danske mindretal. Kronprinsparets besøg i Schleswig-Holstein sluttede sidst på eftermiddagen.